Er den overhovedet dårlig? Sikkert. Marius! Nei, du vil lære meg. Marius, det er ikke så godt. Kom. Finland, der holdt fodboldturneringen i Italien. Det var da et meget fedt sted at holde. Ja. Jo, det var super fedt. Og han der, han gad ikke selv, når der nu kom en ny en gang, så stille dem eller putte dem op i container, så han måtte tage dem med igen, ikke? Ja. Ja, egentlig lidt. Det var sådan, ja, det var sådan lidt, hvis de ikke engang gider tage en tomme flasker på genbrugsstationen, hvad skal man så? Altså. Ja. Nyder dem i vej. Glimmer du, eller hvad? Nej, jo. Jo, du glæder. Jo, den er på skræft nu. Ui. Ja. Og så ser vi lige her, om hun er søvn i øjnene, eller hvad? Du er helt i lunden, jo. Tak. Ja, hvad lidt.